Sådan her begyndte det. Sekunder senere var 2 unge mænd stukket ned. En af dem døde. It was pure evil. I London bliver der hver uge stukket mere end 50 teenagere ned. Manden her var flugtbilist. Der var blå, og han trådte ikke i luften. Han fortæller om det splitsekund, der kostede et andet menneske livet og ændrede hans eget liv. Det går stærkt på de tohjulede i Sønderjylland. Har du forsikringsbevis med? På patrulje i Sønderborg. I aften går vi også bag om drabet i Aalborg, hvor den 21-årige William Lennon blev stukket ihjel med en kniv. Vi har talt med hans familie og 2 af de venner, der var med den aften, han blev dræbt. Men først til 20 gods som bærbare computere, men også børnetøj og halvtomme parfumeflasker. Det er noget af det, der i løbet af vinteren er blevet stjålet fra danske hjem af en organiseret sydamerikansk bande. 20'erne de er anholdt efter flere måneders intens overvågning, hvor politiet har skygget dem og aflyttet deres telefoner. Vi har fulgt efterforskning, og vi var med ved en af anholdelsesaktionerne i en lejlighed på Amager. Civilklædte betjente slår til mod den sydamerikanske indbrudsbande. Nu stopper festen her. Nej, den går ikke. Prøv at høre, den er først lige begyndt. Forud ligger måneders efterforskning. Jeg ligger og pendler op og ned ad Nørrebrogade, Ronny. Med skygninger af mistænkte på gaden, telefonaflytninger og videoovervågning af 20'ernes færden. Normalt metoder politiet bruger til større narkosager, men denne gang er metoderne i brug til optravlingen af et af Danmarks historiens hidtil største netværk af udenlandske indbrudstyve. 20'erne er mistænkt for hundredvis af indbrud i villakvarterer på Sjælland. Jeg mindes ikke sådan lige umiddelbart at have set så massiv indbrudskriminalitet for øvrigt af så relativt få mennesker, så massivt og så organiseret. Sydamerikanerne skulle stå bag ikke mindre end 250 indbrud i villaer og lejligheder i flere større byer over det meste af Sjælland. Så er der forsvundet kontanter? Ja, 900 kroner. Havde det et hjem i Københavnsområdet, der i november havde besøg af sydamerikanerne. Hele hjemmet var gennemrodet. Skaber og skuffer var tømte. Badeværelser var tømt. Indbruddet her er typisk for bandens hundredvis af indbrud. Det er lavet ret, han har sagt, primitivt, ret almindeligt. Man kører ud, rekognoserer i boligområder, villakvarterer, og så bryder man ind. Ikke særlig sofistikeret. Lige siden efteråret har politiet været i hælene på 20'erne. De mistænktes mobiltelefoner er blevet aflyttet fra dette rum hos Gladsaxe politi. Aflytningerne har blandt andet ført politiet på sporet af denne dansk-marokkaner. Manden har tilsyneladende fungeret som hæler for chilenerne og har afsat deres 20-koster. Her er vi med politiet under en operation, mens de skygger hæleren på Nørrebro i det indre København. Vi skal lige huske, han var også været over i den der internetcafé, der ligger over ved siden af HA'ernes butik. 3 biler og 6 mand i mobilkontakt leder efter hæleren, der opholder sig på en café på Nørrebrogade. Men der er flere af dem, der er med i tvivl om det er ham, for de har ikke set ham før. Så nu sender de en mand ind, der har set ham før. Det viser sig at være den rigtige mand. Politiet mener, han har omsat for millioner af kroner 20-koster. Nu håber politiet at kunne samle flere beviser mod ham. Så vi har tabt nu. Men i dag er han desværre for hurtig for politiet. Jeg har søgt i området nu. Og pludselig er han væk. Kører vi ud og leder efter ham, og der er ikke nogen grund til, at vi holder her. Først dagen efter finder politiet ham i en lejlighed i København. Han er nu varetægtsfængslet i sagen. I løbet af efterforskningen så politiet, at de mistænkte havde travlt med at sende store pakker fra posthuse. Overvågningsbillederne her viser chilenere i gang med at sende pakker hjem til Chile. Jamen, vi kan tage en typisk en her. Politiet åbnede efterfølgende pakkerne, inden de røg ud af landet, og indholdet viste sig at være 20-koster fra indbrud i danske hjem. Der er altså også et typisk indhold af næsten alle kasserne i en bærbar computer. 20-kosterne adskiller sig fra, hvad indbrudstyve normalt vil stjæle. Har blandt andet børnetøj og halvtomme parfumeflasker. 20-koster en dansk tyv aldrig vil røre. Hvem stjæler tøj? Altså, du kan gå ned i en genbrugsbutik i Danmark og købe tøj for ingen penge. Det har jo åbenbart en værdi i Chile. Efterforskningen har nu ført frem til, at politiet i alt har sigtet 22 personer i sagen. Heraf 14 chilenere, 5 fra Peru, en iraner, en marokkaner og endelig en dansker. Vi har nogle formodede gerningsmænd til indbrud.
Her er vi med på en af de sidste i en lang række anholdelser. Efter flere måneders efterforskning slår politiet nu til mod sydamerikanerne. Vi sparker døren ind op, så siger vi 1, 2, 3 nu. Om lidt sparker betjentene døren ind til den lejlighed, vi så i starten af indslaget. Aktionen skal gå stærkt. Tidligere har tyvene hoppet ud af vinduer i det øjeblik, politiet ankommer. Ja, og når vi går ind på den her måde, som vi gør, så er det selvfølgelig også for at sikre gerningsmænd. De skal ikke komme til skade. Politi! Igen. Hey! Politi. Okay. Ja, hvad sker der? Godt. Vi kommer fra politiet af. Ja. Vi skal høre, om du har nogen boende i den her lejlighed, som ikke kan bo. Nej. Det har du ikke? Nej. Har du noget med dit navn på? Hvad siger du? Har du noget med dit navn på? Vi er fra Dansk Politi. Politiet renser lejligheden og finder blandt andet en bunke stjålne pas. Hvor kommer de fra? Det ved jeg ikke noget om. Det ved du ikke. Jeg kender ikke nogen af dem. Du kender ikke nogen af de personer her? De er jo fundet inde i dit værelse i den her videokassette her, ikke? Jeg forstår det ikke. Hvor kommer de fra? Også stjålne computere dukker op. Og her 25 mobiltelefoner, der også viser sig at stamme fra indbrud. I alt 20 koster fra 9 forskellige indbrud på Sjælland. Klokken er 14.32, så bliver du anholdt. Ejeren af lejligheden og en logerende chilener bliver anholdt. Aktionen er lykkedes. Tilbage står nu det store arbejde med at få 20-kosterne tilbage til deres rette ejermænd. Politiet mangler stadig at få fat i flere chilenere, der har været involveret i sagen. Lørdag i påsken blev William Lennon fra Aarhus stukket ihjel efter en bytur i Aalborg. Vi fortæller, hvad der skete på den skæbnesvangre aften, der endte med døden for den unge mand og adskillige sårede. Her på gaden foran 7-Eleven ligger 21-årige William Lennon stukket ihjel med 12 knivstik efter et voldsomt masseslagsmål i Jomfru Anegade i Aalborg. Han døde, mens en af hans venner holdt ham i hånden. Jeg kom hen til William, der jeg kunne se, at det gjorde ondt på ham, men han lå helt stille, og så tror han bare sådan råber sådan, ah. Kort før han døde, ringede William Lennon hårdt såret til sin søster i Aarhus. Og så hører jeg bare en masse larm og sådan noget. Så tænker jeg bare, hvis du har noget at sige, så sig det nu. Og så lagde jeg på, og så ringede jeg op igen, og så tænkte jeg, hvorfor er der mobilsvar på? William Lennon brugte fredag den 6. april sammen med vennerne. Han var lidt træt af at tage i byen i Aarhus, og gerne lige opleve noget nyt. Og så var der nogle andre af mine kammerater, der skulle til Aalborg. Og det kom bare sådan, så tog vi til Aalborg. Sidst på aftenen gik de 5 venner fra Aarhus ind på diskotek Tiger. Men det, der skulle være en sjov aften i byen, endte fatalt, da en banal konflikt udviklede sig voldsomt, fortæller Williams venner. Af frygt for at blive genkendt, optræder de anonymt. Jeg fik at vide af min kammerat, at han fik en skub af en eller anden udlænding. Og så jeg bare, at min anden kammerat han løb op. Så løb jeg bare op sammen med William og skulle lige se, hvad der skete. Så hørte jeg noget larm bagved. Så i det, jeg kigger tilbage, så jeg 2 af mine venner følge med blød i ansigtet. En af vennerne fra Aarhus stødte altså sammen med en anden mand på diskoteket. Den mand havde tidligere på aftenen været i rockergruppen Banditers' klubhus i Aalborg, hvor Banditers rockere og unge indvandrere fra København festede sammen. En fest, der fortsatte på diskotek Tiger. Og det sammenstød blev ifølge William Lennons venner optakten til det voldsomme slagsmål. 21-årige William Lennon var model i sin fritid. Han blev født i Nicaragua, men kom til Danmark med sin mor og søster, da han var 4 år. Jobbet som model fik han allerede som dreng, og det var også i de tidlige drengeår, han fik interessen for fodbold. En sport, der skaffede ham mange venner. Og her har vi en spilletrøje fra hans fodboldklub, Hasle CF, som vi alle sammen har skrevet på. Og det er så det, som vi ønsker, og i fodboldklubben, at han skal med videre. 19-årige Danny Axelsen var Williams bedste ven. De arbejdede sammen her på lageret i Mærsk. Også Danny Axelsen blev ringet op tidligt den morgen, hvor William Lennon døde. Jeg tænkte, det var løgn, at det kunne umuligt være vores William. Fordi William, han er slet ikke typen, man tænker sådan noget om, og slet ikke typen, man kunne forestille sig, at nogen kunne finde på at stikke ihjel. De 5 venner flygtede efter optøjerne ud på Jomfru Anegade. Ifølge deres forklaring fulgte gruppen af banditersrockere og indvandrere efter dem, anført af en mand, der var meget aggressiv. Så kom hans kammerater andre ud, og så stormede de også. Med alle mulige hånd i våben, altså med knive og flasker og det hele.
Så sagde jeg til min ven, at vi skulle bare løbe. M og en af de andre fra Aarhus flygtede ned gennem gyden her. William og de 2 andre venner flygtede mod 7-Eleven-kiosken, der ligger for enden af Jomfru Ane-Gade, 30 meter fra diskotek Tiger. Så var mig og en anden og William tilbage. Så William har stået lidt længere frem, end vi gør. Så at han kom, at det var en, der kom meget tæt på ham. Og så stod de og sådan, du ved, de stod og slås lidt. Og så hoppede der sådan lige pludselig 3-4 på ham. Så hørte jeg, at det var våben. William Lennon blev ifølge vennerne overmandet af 3 eller 4 mænd, mindst en af dem havde en kniv. Jeg vil gerne frem og hjælpe ham, men da jeg hørte, at det var våben, så det var ligesom at smide sig selv ned fra 12. sal. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, sådan, jeg vidste ikke helt. Det jeg så, at jeg bare, eller det jeg tænkte, bare en, som prøver at redde ham ud af det. Vennerne var magtesløse og så William Lennon blive stukket ned. Bare få minutter senere var det hele forbi. Efter jeg løb gennem gyden, så løb jeg hen til 7-Eleven. Så finder jeg min kammerat, der ligger på gulvet, ikke? Og så gik jeg helt i chok og panik, og vidste ikke, hvad jeg skulle lave lige præcis. Prøvede jeg bare på at stoppe blødningen. Jeg så ikke, at han blev stukket ned mange steder. Jeg troede, det var kun varm. Politiet ankom kort efter til Jomfru Ane-Gade og anholdt en mand ved diskotek Tiger. De afspærrede området og indsamlede tekniske spor. Det er blod. Foran 7-Eleven lå William Lennon tilbage. Jeg havde nemlig hans hoved, så kom ambulancen og sagde til mig, at jeg skulle lige have noget plads. Så han med og tog ambulance, og så hoppede jeg ind på forstedet, og så kørte vi mod skadestuen. Men jeg regnede overhovedet ikke med, at det ville gå så langt ud, at han ville dø, ikke? Ikke bare William Lennon var kommet til skade. 6 andre, heriblandt en af vennerne fra Aarhus, blev stukket med kniv. 2 blev alvorligt såret. Blandt dem en ung mand fra Aalborg, der tilfældigt opholdt sig her i gyden under slagsmålet. Det var sprøjte med blod ud over det hele. Manden blev stukket 7 gange med kniv. Begge hans lunger blev punkteret, og i næsten et døgn svævede han i yderste livsfare. Manden er nu blevet udskrevet fra hospitalet. Station 2 har været i kontakt med ham og hans familie, men de ønsker ikke at medvirke i indslaget af frygt for gerningsmændene. Flere steder omkring Jomfru Ane-Gade blev sårede hentet af ambulancer og kørt på hospitalet. Så når jeg kom ind på skadestuen, så jeg bare, at der kom flere ind. En anden der blev stukket ned 3 gange af ryggen og også 2 gange. Der var også min kammerat, og han blev helt... Man kunne se, at han var bare blod over det hele. Kort efter fik William Lennons søster endnu et opkald, denne gang fra Williams kæreste. Det gik op for familien, at William var blevet stukket ned, og at det var alvorligt, så familien kørte straks til hospitalet i Aalborg. Vi går ind til skadestuen. Vi tror så, at William ligger derinde, men det gør han ikke. Og så kommer der en sygeplejerske, og hun siger, at vi skal gå ind på stue 5. Og så kommer der en læge, som jeg havde lidt fornemmelse på, at der var noget galt. Et af de 12 knivstik ramte leveren. Lægerne kunne ikke redde William Lennons liv. Jeg begyndte at græde, og jeg var i chok. Jeg kunne ingenting. Jeg rystede, min ben rystede, og jeg havde det bare underligt i maven. Der, hvor det var sværest at forstå, det var, da jeg så kom op og så ham op i Aalborg. At det var ham, der lå der. At han lå der livløs. Altså, ja, han bare lå der. Det var et chok. Jeg blev bange. Jeg troede ikke, at det var så voldsomt. Men det var bare fuldstændig gået amok på ham. Politiet sikrede de vigtige tekniske beviser fra gaden, hvor William faldt om, og fra diskoteket, hvor slagsmålet begyndte. I løbet af de næste dage blev en række personer anholdt. Alle blev løsladt efter afhøring, men 10 personer er fortsat sigtet i sagen. Det drejer sig om 7 mænd i alderen 20-43 år med anden etnisk baggrund. 3 danske mænd på 31, 33 og 34 år. Kun den 33-årige dansker bor i Aalborg, resten i Københavnsområdet. Ifølge Station 2's oplysninger er 3 af de sigtede fuldgyldige medlemmer af rockergruppen Bandidos. Resten har ifølge politiet tilknytning til det kriminelle miljø på Nørrebro i København. Station 2 har talt med præsidenten for Bandidos, Jim Tindagen, der ikke selv var til stede i Aalborg den aften. Han fortæller, at det ikke er unormalt, at de 2 grupper fester sammen, men derudover har han ingen kommentarer til knivdrabet i Aalborg. Politiet har afhørt flere end 100 vidner i sagen, men drabsmanden eller drabsmændene er stadig på fri fod.
William Lennon blev begravet fra en fyldt St. Lukas kirke i tirsdags. Han blev 21 år. Jeg vil altid